Jeg er frivillig i Aarhus, fordi jeg føler, at jeg er svært bekymret for den vej, vi er på vej i som verden med afbrænding af fossile brændstoffer. Jeg vil rigtig gerne gøre noget. Jeg er frivillig i Aarhus, fordi at jeg er frustreret, og jeg har brug for at gøre noget. Og det er meget svært at gøre noget som enkelt person. Så jeg vælger at blive en del af et fællesskab, som mener det samme som mig, at man skal gøre noget for at stoppe og gøre opmærksom på de problemstillinger, der er i forhold til klima og miljø. Hvis vi alle sammen sidder derhjemme og tror på, at nogle andre gør det, så sker der ingenting. Og samtidig så er det en super mulighed for at møde nogle mennesker, som bekymrer sig om de samme ting, som man selv gør. Som har nogle af de samme interesser. Og at vi får lov at lave nogle rigtig spændende ting.